Jeg vil nu beskrive formlen for a for en eksponentiel vækst, som har forskriften f af x lig b gang a i x. Formlen for a kan man finde, hvis man kender x1, 2, x1, x2, y1 og y2. Altså to punkter på en graf af en eksponentiel funktion. Her skal man så finde fremskrivningsfaktoren a, som bestemmes ved formlen, som vi kan se her nedenfor. A lig x2 minus x1 kvadratroden af y2 divideret i y1. De to kan vi så regne ud på en lommeregner, så bruger vi de data, vi har fra vores formel eller fra vores opgaveskrift. Først, når man skal finde og beskrive beviset for a, tager man og finder vores data. I det her tilfælde er det x1 og y1 som den ene faktor, og x2 og y2 som den anden faktor. Nedenfor kan vi så se, at deler man de to faktorer op i to kolonner, vil man have f af x1 er lig y1. Og på den anden side ligeledes f af x2 lig y2. De to kan man så bruge i to nedenstående formler. Altså vi har vores forskrift. De har de to forskellige, som er blevet delt op ovenover. Så kan man tage den første formel, som så hedder y1, som er lig med f af x, eller i det her tilfælde f af x1, altså lig y1. Så hedder formlen derfor y1 lig med b gang ax 1. Eller b gang a i x, som så hedder x1. Og ligeledes med formlen, der hedder y2 lig med b gang a i x2. De to formler kan man så bruge til at regne sig frem til fremskrivningsfaktoren er, og det gør man ved at tage y2 divideret med y1. Det giver så b gang a i x2 divideret med b gang a i x1. Og da b går ud med hinanden, har vi a-konstanten tilbage på højre side af lighedstegnet. Så nu hedder formlen y2 divideret med y1 lig med a i x2 divideret med a i x1. Næste trin i formlen vil så være at udregne lade de to a'er gå ud med hinanden, så vi altså har en formel, der hedder y2 divideret med y1 lig med a i x2 minus x1. Tager vi så videre hen og vender formlen om, så bliver det nødvendigt at bruge en kvadratrodsfunktion for at finde resultatet af den her formel. Altså vil man så tage x2 minus x1 og kvadratroden af y2 divideret y1. Det her giver så a. Det var det, vi skulle bevise. Altså er a lig med x2 minus x1 kvadratroden af y2 divideret i y1. Og det var jo det, vi startede med heroppe. Kan vi se, at de er magen til hinanden. Her er det dog vendt om, men resultatet er det samme. Nu skal jeg forklare vækstegenskaberne for eksponentiel vækst. Og det gør man ved at forklare, at en x får en absolut tilvækst, altså delta x får
f af x en relativ tilvækst med a i delta x. Og beviset for det er, vi har vores forskrift x1, som så giver form, som er, x1 er den, vi bruger i forskriften for en eksponentiel funktion, altså så hedder formlen f af x1 lig med b gange a i x1. Deres vækstegenskaber kan man bevise ved at bruge formlen x2 lig med x1 plus delta x. Delta x er den absolute tilvækst. Formlen her til højre kan man så bruge på nedenstående vis. Altså så hedder den formlen nu f af x2 lige med b gange a i x2. Hvis man så lægger en relativ vækst til a i delta x, hedder formlen så x2 lige med b gange a i x1 plus delta x. Og det er det samme som hvis der står formlen f af x2 lige med b gange a i x1 gange a i delta x. Så lader man de to a'er gå ud med hinanden. Det giver så funktionen f af x2 lige med f af x1 gange delta x. Og det var, at det kan man så påvise, at x får med en absolut tilvækst med delta x får altså en relativ vækst. Altså hedder det i forskriften, når man skriver det ned, ikke længere x1, men delta x, da det er en absolut tilvækst. Det var beviset for eksponentielle funktioners vækstegenskaber.